Hej. Hvis du er iværksætter eller selvstændig og føler, at du knokler og du gør det rigtige, og alligevel synes, det kan være rigtig svært at komme i mål, ligesom om der er noget, der alligevel står i vejen, så er denne, den første af 7 små videoer, og de øvrige 6, til dig. Jeg hedder Christiane Møllengræk, og jeg hjælper ledere, jeg hjælper iværksættere, soloselvstændige og topatleter med at overvinde sig selv mentalt, ved at forstå sig selv og andre på et dybere plan. Og dermed være i stand til at leve et liv, hvor de hver dag er til stede, og med vilje skaber den succes, som vi nok er mange, der går og drømmer om. Og hvis du er selvstændig, og du føler, at der er noget, der forhindrer dig i at tage din virksomhed op til næste niveau, så ved jeg, at du sandsynligvis er smittet med en af de 7 mentale begrænsninger, som jeg vil præsentere dig for. Og jeg hedder Christiane Møllengræk. Jeg er selv selvstændig. Jeg har været det i 16 år, og jeg har købt virksomheder, jeg har solgt virksomheder. Det er min tredje virksomhed her, jeg har etableret, som jeg har gang i nu. Og jeg hjælper altså andre med i virkeligheden at skabe succes, fordi det ligger mig simpelthen på sinde at hjælpe andre til at få mere glæde og mere mening ind i deres liv. Men skulle vi ikke begynde at se på de her 7 mentale blokeringer? Den første er faktisk, at noget af det, når jeg er ude at tale med både ledere og med selvstændige, det er, at der kan mangle noget klarhed i, hvor skal vi hen, hvorfor skal vi derhen. Og det vil sige, at der i virkeligheden mangler et meget tydeligt mål og en motivation. Og alt imens vi sagtens kan lave et tydeligt mål, sige, jeg vil gerne tjene så meget, jeg vil gerne sælge så meget, eller jeg vil gerne tage min virksomhed internationalt, eller vi skal være 100 mennesker, eller hvad det nu måtte være. Hvis ikke det mål er baseret på dine inderste værdier, så vil du undervejs miste motivationen. Og det er desværre det, der sker nogle gange. Vi skal altså føle, at det er umagen værd. Vi skal have sådan et klart billede af, at når jeg synes, det her det er svært, når jeg står med den her svære udfordring, så er det faktisk alligevel umagen værd. Jeg vil prøve at tegne det for dig. Her, det her det er en model, som man bruger også inden for moderne sportspsykologi. Så hvis du forestiller dig, og nu vil jeg gerne lige sikre mig, at du kan se, hvad der sker her. Hvis du forestiller dig, at det her det er den vej, du skal gå, og det her det er din målsætning, det er dit ønske, det er dit klare ledestjerne. Den definerer vi. Det er en mission, en vision, en eller anden form for målsætning på et eller andet højere plan. Så vil det også være muligt, at når vi har gjort det og sat den, at lave en meget, meget klar linje om, hvad er det for nogle trin, du skal tage. Din udfordring er, at du undervejs, og det ved du godt, oplever vi jo hele tiden, så vil der være sten på vejen. Det her, det er en meget smuk sten. Måske skal vi glæde en tegn anderledes. Så vil der være sten på vejen. Og der ligger sten hele vejen. Og for at vi skal overkomme de sten, for rent faktisk at komme derop, hvor vi drømmer om, så er vi tvunget til at ture face noget ubehag. Og det ubehag er langt nemmere at gå igennem, hvis vi har et meget tydeligt billede af, hvorfor vi gør det. Så din motivation, på engelsk dit why, din ledestjerne, den skal være helt tydelig, og den skal være baseret på dine inderste værdier. Fordi så vil det være langt nemmere at komme herop til det langsigtede mål, i stedet for at risikere, at man tager sådan en lille sidevej, hvor vi ikke kan føles, at det føles, som om vi stadig er i gang med arbejde, men det bliver en anden form for lettelse. For rigtig mange selvstændige, der ender det her med at blive hverdagens praktikaliteter, dykke ned i driften, i stedet for rent faktisk at løfte virksomheden op og tage de tiltag, tage action på det, som du godt ved vil løfte din virksomhed herop. Så ender vi med at drøne rundt hernede på alle mulige sideveje, som risikerer at være at blive til en form for overspringshandlinger, også selvom vi har gode undskyldninger for, hvorfor vi gør dem. Så den allerførste barriere, den allerførste indre mentale barriere, vi kan møde, det er faktisk, at vi ikke har et tydeligt mål, en klar vision om, hvor vi skal hen, så vi bliver i stand til rent faktisk at trodse ubehaget, trodse frygten for salgskald, eller hvad det nu måtte være,
trodse frygten for at få et nej eller en afvisning på det, vi virkelig gerne vil have, men som vi godt ved er nogle nødvendige skridt, vi bliver nødt til at tage. Også frygten for at fejle, for rent faktisk at skabe succes. Fordi, der er en meget fin hemmelighed, de fleste tror, at fejl er den ene ende af skalaen, og succes er den anden ende af skalaen, men det er helt forkert. For at få succes, så er du tvunget til at fejle, fordi ellers opdager vi aldrig, hvad der virker og hvad der ikke virker. Det er den første af 7 små videoer, jeg vil invitere dig til at dykke ned i. Har du en helt klar vision? Har du en klar mission for, hvorfor du gør det, du gør? Hvorfor du knokler hver dag? Hvorfor det er, at du er villig til at investere din tid, din energi? Og hvad er meningen med det hele for dig? Vi ses i næste video.